Verden er som et stort og smukt spejl. Et sted, hvor vi kan genkende os selv, vores styrker og vores svagheder. Et sted, hvor, hvis vi kigger længe nok, alt smeltes sammen og bliver til ét. Først når genkendeligheden rammer, først da opstår muligheden for, at det kan vokse sig til noget dybere, noget større og noget lysere, noget endnu mere farverigt. Som et eventyr i en gammel bog. Gårsdagens brise bringer ikke kun gamle historier, men også en let vind af inspiration. En invitation med ind i et nyt univers, der åbner morgendagens historier. Utvetydig sandhed. Eventyrets stemme visker tidløse sandheder om uroklet tro og viljestyrke. Eventyret løfter os over hverdagens bølgeskuld og storme af udfordringer. Problemer, som ikke altid er sat i søen for at blive løst. Udfordringer, hvis taktfaste bølger ikke altid kan overvindes. Os med ned i den dybe underverden. Et rige mellem drømme og virkelighed. Et sted dybt, dybt inde, hvor kun de mørkeste fantasier hører hjemme. Hernede i mørket fanger eventyret også vores smukkeste minder. Det genforener de uforglemmelige øjeblikke, både dem vi elsker allermest, men også dem vi savner allermest.
Eventyret og alle dets historier vækker en stærk strøm af ubegribelige følelser. Vi overvældes, når vi allermindst venter det, og inspireres af de guddommelige ofre, der er gjort for at beskytte noget, vi alle drømmer om. Til tider tager historierne os med til nye universer. Til steder, som endnu aldrig er blevet opdaget, og universer, som selv kun kan eksistere i kraft af eventyret og fantasiens magi. Hvert eventyr er et nyt univers, hvor skønhed og magi går hånd i hånd. At skæbnen ikke er noget at tage let på. Alle følelser skal behandles med omhu.
også have mere triste og dunkle sider. Et mørke uden håb og uden varme. Men selv i ensomhedens lys kan venskabet og drømmene finde deres vej. Disse historier lærer os at værdsætte dem, vi holder allermest af. Eventyret spreder også smil og glæde. Det lærer os at grine, ikke kun af andre, men også af os selv. Det husker os på at bevare det positive og optimistiske livssyn, selv når det hele ser allermest forfærdeligt ud. Eventyret viser den menneskelige længsel efter anerkendelse, kærlighed og respekt. Følelser de fleste af os kender. og fylder os med håb. Det sørger for, at alle har en plads under solen, at
alle har en historie at dele. Det eneste vi skal gøre, er at åbne vores hjerte. Inspirerer os til at være nærværende, men samtidig drømme om al den magi, som fremtiden kan byde på. Eventyret åbner op for nye oplevelser, udfordringer og drømme. I ly af mørket med en smule blik i stearinlyset skær, kom alle disse eventyr til live. Alt sammen skrevet af en mand, der selv drømte, mens han delte sin magi med generationer. Hans Christian Andersen. Undskyld. Måske var det denne her. Nej, den forkerte. Nej, denne her. Denne her.